Hey, prøv at se her. Trækasse, ja. Yeah. Nej, jeg har ikke selv lavet den. Men det kunne jeg godt have gjort. Træls! Så er det blevet mandag, ja, og så er man tilbage igen i trædemøllen på arbejde, og i dag så kommer jeg så sådan lidt sent hjem, så nu er klokken næsten ved at være 5, så det begrænser mig, der når at lave i dag. Og nu hvis I tænker på den der trækast, der jeg stod i rodet med der lige før, så var det en, jeg havde fået med sådan noget gaveshow i der. Ja. Måske kan jeg finde et eller andet sjovt at bruge den til. Au! Eftersom der ikke kom en film i går, det var så fordi, at det var meningen, vi skulle være til fødselsdag i går, men det blev så aflyst, så derfor så blev jeg enig med mig selv om, du tager en hiel slapper. Ja, det må man godt en gang imellem. Og det har så også gjort, at igen, så roder det helt vildt på mit bord hernede, og nu ligger der sådan en helt ballade skruer her, fordi jeg tømte den her kasse her, som jeg har med sådan nogle, eller næsten i hvert fald, ja, næsten. Jeg har sådan en dejlig kasse her med alle mulige forskellige slags skruer i. Og det var så fordi, at i lørdags, så var jeg ved at blandt andet nogle andre ting, som jeg ikke lavede film over, og rode med vores terrassedør ud til vores nye terrasse, fordi at den havde fået et lille bitte problem. Vi kunne ikke lukke den op. Træls! Jeg fandt så ud af, at der sidder sådan en lille bitte rullefætter, som går ind i sådan et greb, så man bare lige kan lukke den, uden at behøve at dreje håndtaget, og så låse den. Og der sad sådan en lille bitte rulle der, med en lille bitte skrue igennem. Og det er så lavet så åndssvagt, så den der skrue der, som skulle holde den rulle, bare lige at skrue ind i plastikken på den der ramme der på døren der. Okay, så tænkte jeg, nå, men du finder bare lige en skrue der lidt større. Ja, lidt mere gevind på, ja, så kan du godt lige fikse det. Det kunne jeg ikke, men jeg fik det så lavet alligevel. Og på en måde, så burde jeg måske have lavet en film over det, fordi jeg fandt ud af, at jeg kunne flytte hele beslaget og lave et nyt hul ind i karmen på døren. Så nu virker det igen. Ja, og det har faktisk næsten aldrig nogensinde virket bedre, end det gør nu. Helt siden døren, der var ny. Det er egentlig mærkeligt. Ja. Men det kunne så godt være, at man skruede det op på sit bord her. Og så halv om halv begyndte at gøre klar til noget. Ja. Så fik jeg lige flyttet noget lort. Ja. Og fik fundet min svejser sådan lidt frem, men den skal jeg så ikke rode med i dag, fordi det vil være så sent som det er. Og igen, så vil jeg ikke begynde at fyre den svejser lige nu. På grund af, at jeg ikke vil stikke ild i hele værkstedet. Fordi jeg har så meget brandbart skrammel herinde, så måske smart lige holde lidt øje med det, efter man har svejset. Ja. Og måske også flytte nogle ting og så lidt. Så derfor så vil jeg så begynde at rode med noget andet noget. Og nu er det sådan set en mening, jeg har begyndt at rode med nogle limtræsplader, fordi jeg synes bestemt, at jeg skulle have to til at stå herhen i den anden af værkstedet. Det har jeg så ikke. Så der husker jeg forkert. Så er man ude og købe nogle tidspunkt, ja. Yeah. Men så kan man så rode med et andet træ, fordi at nu har jeg så lige fundet mig den her fine nye stykke laminat spånplade frem, som jeg fik i overskud, da jeg lavede noget af det der skaberi ind til køkkenet. Og den skal vi bruge. Men nu kan jeg så se, at der er en eller anden fjollerik, som på et eller andet tidspunkt har leget med noget orange maling, som er kommet på den her. Og nu skal jeg lige se, om jeg kan få det væk, fordi at det tror jeg ikke, for Hansen hun blev så glad for, hvis der er sådan en orange plet der. Jeg fik næsten det hele af det der orange maling, der er. Nu hvis jeg måske vender det sådan lidt fordelagtigt, så kan man ikke se det, vel? Prøv at se her. Nå nej, nu kan jeg ikke se det, fordi nu er det fyldt med savsmuld her, fordi nu har jeg faktisk lige savet den her igennem hele vejen på længdemålet med runde sav, som nu laver den i ogult af. Og nu kommer der så det der spændende øjeblik nu her om 2 sekunder. Det er jo så, at nu når jeg så får dem der lagt oven på hinanden, så skal du helst sådan meget tæt på, gerne have samme bredde. Ja. Nu bliver det jo spændende at se, om jeg har ramt rigtigt. Nogle gange så får jeg det her, sådan her til at passe bare ski godt. Og andre gange, så kommer det til at passe på mig til, hvorfor
Det har jeg ikke lige rigtig fundet ud af endnu, men lige her, der håber jeg så på, at jeg bare sådan nogenlunde har ramt rigtigt, fordi at det her, det skulle jo sådan se gerne gå hen og blive sådan bare næsten godt, og nu kan jeg se, at jeg glemte en ting, fordi at nu har jeg fået sådan en dejlig streg hele vejen hen her, fordi jeg glemte at sætte tape på bagsiden af min rundsav. Ja, men nu er jeg så håbet på, at jeg kan få det af. Nu skal vi så se, om at det her, det bare sådan nogenlunde passer. Det er ikke helt tosset. Nogle gange, så kan det være en fordel, hvis man tager sådan en her, og så binder en halv omgang, så nogle gange, så passer lidt bedre. Det kunne godt have været en bedre, det her, men jeg tror, det er fint nok. Så er der sådan en sjov bue der. Hvorfor er der sådan en sjov bue herhenne? Det er nok fordi, at en eller anden mand ikke kan holde rundsaven stille, selvom at man prøver på det. Hvis jeg tager den her, så vender den en halv omgang, og så får den til at lægge oven på den her, så kan du måske være, at det er bedre. Nu kan jeg selvfølgelig prøve på at skyde skylden på den der rundsav der, som jeg har, fordi at jeg ligesom har fundet ud af, at den ikke sådan helt lige. Og nu skal jeg så lige tænke mig om, hvordan jeg fortsætter med det her. Okay. Hvad har vi? Næsten 1,60 meter. Og så kommer vi her. Så skal det være næsten 70. Så skal jeg sæve den over her, og sæve den over her, og så skal jeg sæve den der meter over, og så bliver det næsten firkantet. Kommer det til at se smart ud, eller hvad? Det kommer så også til at mangle to hylder, måske. Ja. Man kunne jo også gøre noget helt andet, eller tredje, eller hvor meget vi nu er over på, fordi at nu hvis man tog dem her, og brugte den ene til toppen, og den anden til bunden, og så dem to der, som lige stod og råbte med før, så bruger dem til en til siderne, og den anden til to hylder, så er vi nemlig ved at være der. Og hvis jeg så nu også tager den her, og så bruger den som bagbeklædning, ja, så mangler jeg bare lige en stykke pind eller nøje mere, men det gemmer sig inde bagved, så det bliver ikke noget problem, hvis det ikke bliver hvid, den der skal jeg så også have malet. Så mangler jeg sådan set bare lige, at jeg skal blive enig med mig selv om, om jeg skal samle det med sådan nogle fine skruer her nede i her, i stedet for at begynde at rode med dyvler, fordi at det der med dyvler der, og så mig der, det har jeg ligesom ikke haft sådan en stor prøvelse endnu. Men hvis jeg skal bruge de der skruer der, så ville det jo være smart, hvis jeg nu havde haft sådan nogle der, sådan nogle propper der, der var hvide. Det har jeg bare slet ikke i min fine assorterede pose her. Men der kan så være en lille bitte chance for, at jeg måske har nogen til at lægge indenfor. Ja. Så skal jeg sådan set bare have det lavet, du. Man kunne jo så også prøve at gøre et forsøg på at tage sådan en der, som er sådan rimelig lys i det. Og så prøve at se, om man kan male den hvid, og så om det holder. Ja! Nu kan jeg så sige det, som jeg plejer at gøre. Nu tænker jeg sikkert alle sammen, hvad er det lige der, han står og roder med? Og det får jeg se på et eller andet tidspunkt her. Og det var det for i dag.